Vi kommer der længere hen mod mappet, synes jeg. Hele mappet, det er også leaked. Eller leaked. Ja, man, der er jo den der hjemmeside, man kan ind og kigge, hvis man ikke har gjort det. Flip the Island eller sådan noget. Hvor den så lige så stille blev sådan afsløret. Og det virker til, at der er en masse sne. Men der er også et leaked map uden sne, så man kan se sådan det meste. Det er meget nice. Men grunden til at nu, det er fordi, at der er nogle leakers på Twitter. Hvorfor sidder mit hår sådan her? Der skrev, at man skulle være inden klokken 4, for der skulle ske et eller andet. Og hvad der sker, det ved jeg ikke. Men om 2 minutter. Så det må jeg jo lige se på, tænker jeg. Jeg vil ikke gå glip af noget. 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, der er sket meget. Det lyder som om, der er et eller andet til venstre for mig, der bare plasker helt meget i vandet. Der er noget i venstre, okay. Et skilt. Wow. Så er der en dato. Kan der stå, når det er, vi kan spille? Kunne du ikke stå på skiltet? Når den kommer hen, der, jeg bliver ramt af skiltet. Nej, den flød forbi mig. Vågen! Kom nu! Det er det. Nej. Det var det ikke. Det var godt, det gik ud. Drifting. Meget hvidt. Jeg er på øen. Ja. Igen den er. Spændende. Så er jeg simpelthen bare vågen. Efter at have lagt på en tømmerflod, eller en pind i rigtig lang tid. Kan jeg spille nu? Eller i hvert fald lige tjekke battlepassen ud, så kan jeg spille efter. Jeg går ikke særlig hurtigere her. Hvad med det? Hej, det er en fisker. Nej, jo. Nå, det er en samurai. Jamen. Er det battlepass skinsene? Er det savtrollen på? Det kan jeg godt, så skal jeg ikke sidde og holde dobbelt ind. Det ligner... Ja, det ved jeg sgu ikke. Hej. Og så er resten... Ja, det må være bad. Ja. The Rock er her. The Rock. Sit. Ja. Tag lige masken af. Hvad fanden er det der? I suppose I owe you an explanation. Ja, forklar mig, hvad der sker. Hvad sker der? We've all been through a lot the last few years, and there's much more you don't even remember. Jeg har glemt en masse ting. Nej. We've all fought a good fight. But until we set the zero point free, we'll be facing threats like the last reality. Okay, vi skal frigøre... Ja, frigøre... No zero point. Ikke kom væk. Vi skal ødelægge the imagined order. Ja. Everything is in danger. Okay, tag lige masken af, og så lige gør sådan nøgenbrynende. We can free ourselves from this place and leave the loop for good. We can all go home. Det vil vi gerne. Vi vil hen til ny map. Det er vores nye hjem. Så spiller vi der. Ja. Og det sneer. Der er slime. Okay. Så det der i midten, det er også lidt spændende, hvad meningen er med det hele. Er vi i gang nu? Øj, det er højt. Det må jeg lige skrue ned for i redigeringen. Ja, der, vi laver lige en taktisk skrue. Ja, det er rigtig højt. Spider-Man! Vi er simpelthen i gang. Ny style til slingshot. Yes, super. Hun er helt vildt gerne på. Ja. Okay, hun er ikke. Jeg tror faktisk, hun... Ja, okay. Super. Vi er i gang. Vi skal lige tjekke tingene ud, og så laver vi det her sin video, og så må jeg spille efterfølgende. Ja, det bliver sådan, det er. Battlepass. Lad os lige se. Okay. Så vi får hende der, og så...
Am her. Kan man få med, lige snart man har fået et level mere, tror jeg. Ja. Okay. Hvad hedder hun? Shanta. Okay, og så er der nogle quests, som gør hende grimmere. Ja, ja, det er ligegyldigt. Okay, super. Jeg er faktisk lige glemt Battle Pass. Det er bare hype på, at der er en ny map og sådan ting. Men vi skal lige kigge alligevel. Ja. En emote. Må der være noget build in emote, måske? Næh. Har noget. V-box, pickaxe, wrap. Der er et nyt våben. Spændende. Et backbling, ja. Og en style til Ronin. Azure style, ja. Super. Igen, spoiler med, kan man sådan lidt V-reward. Kan man gøre sådan her. Ny shotgun. Ny SMG. Ny sniper. Muligvis ny pistol. Grenade launcher. Spændende. Ja, vi skal ikke købe ting, vi skal unlock det selv. En monster truck, ja. Yeah. En kappe. Ja. En lama. Lieutenant John Lama. Ja, spændende. Backbling, ja. Nej, vi skal ikke købe ting. Rap mere. Og en pickaxe. Og en glider, der går ud fra. Og en mørk style til ham. Ja. En emote. Love to the people. Yes. Og en sprays. Det bliver jeg lige glad med. Nej, jeg skal ikke købe. Det får en dobbeltklikker på den. Okay. Running style mere. Og det er faktisk meget nice harvesting tool. Det kan jeg godt lide. Haven. En maske på. Okay, ja, spændende. Backbling, som er en kiste. Spændende. Og en med kasket på. Ja. Gummy shack. Sack. Hvad er... Når han sådan en tyk gummimaskine. Agtig noget, der er lavet til et skin. Spændende. Ja. En indbygget emote går ud fra. Eller hvad? Nej, måske ikke. Jo, fordi det er hans ikon, der er der, så er det nok. Ja. Rap mere. Ja, det er virkelig spændende på de nye våben der. Og en sejl til ham. Og en glider. Eller hvad? Ja, den er faktisk meget cute. Okay, så er der hende her, som vi også mødte derude. Vi mødte faktisk alle sammen jo. Som, ja. Jeg ved ikke, om hun skal forestille helt. Ronin igen. Var det ikke federe i starten? Spider-Man! Det er også på siden, han kom egentlig. For det er det ikke den eneste, sådan rigtig har manglet af de der. Og hun har en, sådan en der på. Ja, og en Spider-Man taske. De er simpelthen tilføjet Spider-Man memet også. Wow, okay, fair nok. Musik. Ja, og en built-in emote går ud fra. Det er Spider-Man. Ja. Og en pickaxe, som er en, sådan en whip. Og en anden style til. Okay, så har han også level 100 til gengæld. Okay. Ja, altså. Umiddelbart ikke det fedeste battle pass. Men det er jeg også fuldstændig glad med. Vi skal stadig lige se, hvad det ellers er. Haven mask coming soon. Nu kan man få nogle andre masker til hende, som hun kan tage på. Gå ud fra. Bonus rewards. Ja. Yeah. Var det ikke det samme? I don't know. Og flere styles til Ronin. Og noget rap. Og en style til hende her. Ja. Og så kan man se ens backbling og sådan noget, man også får styles til. Ja. Og en style til hende. Og en style til Spider-Man. Den er faktisk meget nice, den her. Den gør jeg lige. Jeg tror, hun er min yndlings i det her battle pass. Og en style til hende der, hvor hun har fået en hjelm på. Grøn pinball, og så er der sådan nogle, det er nok de der super rewards der, som kommer nok højst sandsynligt ved første update. Så er der simpelthen The Rock, The Foundation, som er secret skin, som kommer om 60 dage, der er lang tid til. Og det er det nok, må det ikke der kommer en, her kan man ikke se, men må det ikke der kommer en build-in emote, hvor man kan tage hovedet af ham. Det vil næsten gå ud, eller? Altså, er der noget nyt i shoppen? Loading.
Loading. Loading. Nej, det ligner ikke, at der er noget nyt. En gratis loading screen. Ved du hvad, den kan vi godt lige... Den kan du godt lige tage. Og jeg har min kode. Det er godt, jeg lige har det. Også selvom det var 0 V-box, så det gør nok ikke nogen forskel. Men lige kæmpe shoutout til mig selv. Hashtag reklame. I må gerne bruge kode kønne, når det er, at I køber battlepasset. Hvis I ikke har det der member noget. Member benefits crew pack. Så vil jeg sætte stor pris på det. Wait, de har ikke ændret ikonerne. For fuck. Det gør de godt om lidt. Camping og tænd. Ej, det er jo så meget. Det bliver så godt. Jeg skynder mig lige hurtigt at klippe det sammen til en lille reaktionsvideo. Også selvom så meget reaction er du ikke over det. Fordi det man er egentlig er hype på. Men jeg er fuldstændig glemt battle passet et eller andet sted. Man er bare spændt på at komme ind og spille. Og det glæder jeg mig til. Og det vil jeg gøre næsten lige når jeg er færdig med det her. Så ja. Tak fordi I så med. Jeg håber I er kæmpe hype på det nye chapter. Det er jeg i hvert fald. Det er uja. Ja, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Jeg ryster. Jeg vil bare i gang. Jeg vil i gang. Og det kan jeg snart. Så ja. Hej. Tak fordi I så med på videoen. Det vil jeg sætte stor pris på. Jeg kan ikke snakke. Like videoen. Subscribe. Brug kode køn i itemshoppen. Hashtag reklame. Ja. Ja. Hej.